Hej og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal kigge på håndpolering af din bil. Når vi skal til at polere en bil, det er lige meget om vi gør det i hånden eller vi gør det med maskinen, så er der nogle essentielle ting, som vi lige skal have styr på allerførst. Så det er selvfølgelig aller vigtigst, at vi får vasket bilen grundigt, så vi ikke har noget skidt og snavs siddende på lakken, når vi skal til at polere den. Hernæst så er der også en rigtig, rigtig fornuftig idé at have en flyverostfjerner og en tjærefjerner, så du kemisk kan fjerne nedfald, som der sidder oven i lakken. Hernæst så er der også rigtig en god idé at have en klæbar. Det sikrer, at det som vi ikke kemisk kan fjerne, som der sidder godt fast i lakken, det kan være harpiks, det kan være fugleklatter, det kan være insekter, som der er groet rigtig godt fast, jamen det kan vi fjerne med klæbaren. Når det er, at du har klædet hele bilen, så er det en rigtig, rigtig god idé at få tæppet synlig plast til. Fordi at i polermidlerne, der er noget aluminiumdioxid eller noget aluminiumpulver, som der kan sætte sig rigtig, rigtig godt fast på de her plastflader. Så sørg lige for at dække af, med mindre du er meget forsigtig omkring de her steder, hvor du har sort plast. Til at håndpolere bilen, jamen, der kan man bruge mange forskellige produkter, og som I nok også kan læse jer frem til, både på nettet, men også inde i shoppen, jamen, så kan man reelt set bruge stort set alle polermidler til at polere bilen med. Noget af det, som man skal gøre op med sig selv, jamen det er, hvad er det for et resultat, jeg gerne vil have? Altså det skal du gøre med dig selv fra starten af, og hvor meget tid vil jeg gerne bruge på det? Fordi du kan bruge rigtig, rigtig lang tid på det, og få et rigtig, rigtig godt resultat. Men hvis det er noget, som du vil gøre på et par timer, så skal du måske heller ikke forvente det store, men det kommer vi til. I den her video her, der bruger vi nogle pads og polermidler fra Swisser. Og Swisser, de gør det, at de farvekoordinerer deres ting, sådan så at man altid ved, hvad det er for nogle produkter, som man skal koble sammen for at få det rigtige resultat. For eksempel så har de deres blå polermiddel, som der er det groveste, og i den modsatte ende, så har de et grønt polermiddel, som der er det fineste med en forsegler i. Og dito, så har de også nogle pads, som er heldigvis blå eller grøn, som du altid ved, hvilket polermiddel og hvilket hvad skal man sige, håndapplikator eller pad, skal du kombinere sammen. På eksemplet her på forskærmen, jamen der tæpper vi op, sådan så I kan se før og efter. Og så bruger jeg to forskellige pads i eksemplet her, og sammen med Swisser's One på polermiddel. Jeg starter med den røde skive fra Swisser, fordi det er en grov skive, og så putter jeg en lille bitte smule One polermiddel på skiven. Og årsagen til, at jeg bruger One, jamen det er fordi, at det er et polermiddel, som der både kan starte groft, men slutte fint, samtidig med at tilføre lakken noget glans og beskyttelse i samme arbejdsgang. Når man polerer i hånden, så kører man i lodrette og vandrette flader, og man må gerne bruge mullerne en smule, det sker der ikke noget ved. Hvor meget fjerner du så? Jamen, som du kan se her på testpanelet, jamen, så har vi kørt et 50-50, og på venstre side, der har vi poleret, og højre side, jamen, det var den, som, eller det var sådan, som den så ud, inden vi polerede på overfladen. Og som du kan se, jamen, så er der en tydelig forskel, men vi har ikke fjernet alle ridserne, men vi har hævet glansen, og vi har gjort panelet pænere. Kunne vi så have fjernet alle ridserne på panelet? Det kunne vi måske nok godt. Men det har krævet, at vi måske havde haft flere polermidler og brugt flere forskellige pads, men vi havde også brugt langt mere tid på det. Så igen, du skal gøre op med dig selv, hvad er det for et resultat, som du godt kunne tænke dig at få ud af det i den sidste ende, og hvor lang tid ønsker du at bruge på det. På bilen her havde vi også et par dybe ridser, og det kan også godt være, at du har det på din bil herhjemme. Men kan du så fjerne de dybe ridser, når du så ikke kunne få fjernet vaskeridserne? Som du kan se her, så prøvede vi med det groveste polermiddel, det der hedder PC5000 fra Swisser, og deres groveste applikator til håndpolering. Et par dråber på overfladen og få delt det ud, og så egentlig få nubbet godt i det i horisontale og vertikale bevægelser. Og det du kan se, jamen det er også, at vi fik måske ikke fjernet risen, men vi fik i hvert fald gjort den mindre synlig, og vi fik fjernet det skidt, som der var nede i risen. Også den ris, som der sidder bag ved dørhåndtaget, og ridserne inde under dørhåndtaget, altså der, hvor du tager fat, når du åbner døren, der kan du også se, at ridserne de er blevet væsentligt sværere at se. En rigtig god tommelfingerregel, hvis det er, du skal til at polere din bil i hånden, og du har nogle ridser, så er det, jamen, hvis du kan stikke negl ned i dem og mærke dem, jamen, så skal du nok ikke regne med, at du får fjernet dem. Hvis du kan køre
din negl henover, og du ikke rigtig kan mærke grisen, jamen så vil der være en god sandsynlighed for, hvis du bruger rigtig lang tid på det, og du er meget tålmodig, jamen så vil du godt kunne få den mindre synlig, og måske vil du også kunne få den fjernet helt. Poleringen i hånden er, som du kan se, ret simpelt. Du kan ikke gøre noget galt. På et par dråber polermiddel på skiven. Arbejde i horisontale og vertikale bevægelser. Tør af. Se, hvordan resultatet ser ud. Vil du godt have fjernet flere ridser, så overvej at tage en grovere skive. Arbejde lidt mere på det. Kig på resultatet igen. Synes du, det er lidt svært at komme til nogle steder på bilen med applikatorsættet her? Jamen, så er det ikke sværere, end du reelt set bare tager skiven af og lige folder den lidt, så den passer til din hånd, eller hvor du nogle gange skal ind her, og så simpelthen få arbejdet med skiven her. Det kunne fx være inde under håndtaget her. Så, som du kan se, så er det egentlig ret simpelt at komme i gang med at polere din bil selv. Og vi har egentlig gjort det super simpelt for dig at komme i gang. Vi har lavet et sæt, hvor du får alle de her pads til håndpolering, inklusiv den her applikator. Og du sætter sådan set bare en skive på, som du ønsker at bruge. For eksempel den blå her, den grove. Putter et par dråber polermiddel på, som du så i videoen her. Og begynder at arbejde med det i horisontale og vertikale bevægelser. Du kan vælge at få sættet her med pads og applikator. Men du kan også få et opgraderingssæt, inklusiv polermiddel. Så er du sådan set stort set i gang. Det eneste, du måske mangler, er lidt mikrofiberhåndklæder. Autoglans har lavet nogle rigtig fine her, som der hedder Laser Edge 320, som der er en mikrofiberhåndklæde med korte fiber, som gør det let at opsamle restprodukt, når du polerer bilen. Sidder du tilbage med nogle spørgsmål til processen, produkterne, hvad du måske bør gøre ved din egen bil, jamen så tøv ikke med at skrive en besked til os, eller skriv hernede i kommentarfeltet, så vender vi tilbage til dig og hjælper dig. Tak fordi du kiggede med, vi ses i den næste video.